Ja. Jeg hedder Niels. Vil du så godt, hvem jeg er? Er det dig, der har hjulpet Cecilie? Ja. Det tror jeg nok, jeg er. Joachim, jeg tror, at jeg ved, at vi elsker den samme kvinde. Og jeg ved, at hun ikke vil have mig. Og jeg ved, at hun gerne vil have dig. Og jeg ved, at hun elsker dig. Helt utroligt meget. Og jeg vil så gerne fortælle dig, at det kommer jo ikke til at gå. Ja, jeg synes, du skal lade hende gå nu. Du synes, jeg skal lade hende gå? Jeg kan godt forstå. Jeg ved ikke, hvordan det er at være dig lige nu. Jeg kan jo ikke engang sætte mig ind i det. Men jeg synes, du skal have en god. Hvis du elsker hende. Nå. Undskyld, jeg er så direkte. Hvad? Jeg synes, det er flot, det der. Det er virkelig flot. Det er fedt, at du tør åbne op på den måde der. Stål har et brevkasse over for en grøntsag. Prøv at høre en gang, ja. Hun har selv valgt at være sammen med mig. Det kan du godt forstå, til lille hoved, ikke? Om jeg kan fatte det, jo, det tror jeg godt, jeg kan fatte. Men forstår du, at hun forlader jo ikke dig, så længe du ligger der, vel? Og det kommer du desværre til at gøre resten af dit liv. Skal hun blive siddet hos dig, til hun er 120 år, eller hvad? Skal hun det? Hvad regner du med? Tror du, fordi du vil have hende, eller hvad? Hun skulle aldrig nogensinde have dig. Jeg har ikke sagt. Det har jeg ikke sagt, vel? Du har da bare trøstet hende, ja. Kammerat. Det er godt klart. Ja, det er også derfor, jeg kommer nu, fordi jeg vil ligesom... Hold kæft, hvor er du en nar at høre på, mand. Ja. Prøv at høre på dig selv. Ja, det er godt klart. Tror du, det er fedt at fedte den ind hos en ung pige, der ikke fatter, hvad hun laver? Går du hjem til din kone og dine grimme børn? Det... Sådan hænger det jo ikke sammen, Joachim. Jeg prøver at fortælle dig, at hun vil ikke have nogen af os, du hun skal have sit eget liv. Og så prøver du at hjælpe hende, fordi du bare er hjertelig sammen og tænker. Hvad foregår der op i dit hoved? Hvad tænker du? Fælder du ikke, at jeg gider at se på dig? Og jeg gider ikke at høre på dit pis? Jeg synes bare, du skal da ikke gå. Så skal jeg også nok gøre det. Gider du ikke få en? Jo, gider du ikke fuck af endnu, når jeg beder dig om det, hva'? Hvis du fortæller mig... Fuck nu af, mand! Fuck af, mand! Fuck af! Hvis du fortæller mig, at du forstår, hvad jeg siger, så vil jeg gerne gå. Ja. Det går ikke. Pis af! Spørg, mand! Hvad er det, du vil? Jeg siger til dig, at du skal lade hende være nu, okay? Det er det eneste, jeg vil, okay? Holder jeg på hende? Tror jeg. Fuck af, mand! Fuck af! Lad dig lige svin, mand! Fuck du af, mand! Hvis du er en gøder, mand! Undskyld, jeg kom. Det var ikke fordi, jeg skulle gøre dig ked af dig nu.